Lynet hed en nordisk tonefilmproduktion i 1934. Her er vi midt i optagelserne af et stort show- og dansenummer, en Valby-udgave inspireret af samtidens amerikanske filmproduktion. Af nordisk films daværende husinstruktør, Gjort Snefot, efter et manuskript af Flemming Lynge og Poul Sarau. Dan Folke havde skrevet musikken, og som i så mange af 30'ernes tonefilmen, var det Otto Lington og hans orkester, der indspillede musikken. På den tid kunne man rent teknisk ikke spille flere lydbånd sammen på et senere tidspunkt. Orkestret måtte være til stede ved selve filmoptagelsen. Og når de nu skulle være der alligevel, og der skulle betales for dem, kunne man jo lige så godt have dem med i billedet. Stjernerollen i Lynet var tildelt Peter Malberg, en af 30'ernes allermest populære teater- og revyskuespillere. Her er han i en elegant duet med Inger Stender. Lyd mig af og til. Jeg for dem vil sætte alt på spil. Tænk dog endelig, er de venlige, hvad må nu de vil? Tag og gør mig glad, og lad os to som gode kammerater følge sig. Er det smiger, det de siger? Nej, hører vi de, hvad der er. Ja, hvad skal jeg sige? Der er noget i deres blikke. Ja, hvad det er, det ved jeg ikke. Men det får jeg jo nok at vide en gang. Der er noget i deres stemme, som jeg aldrig mere kan glemme. Det er det, der skaber livets fællesskab. Intrigen i filmen Lynet er den, at en ung arbejdsløs skuespiller udgiver sig for at være en berygtet indbrudstyv for at få en rolle på et filmselskab. Dobbeltrollen spilles af Peter Malberg. Filmselskabets direktør blev spillet af Johannes Meyer. Instruktøren er Holger Bindestreg Madsen. Det var derfor, de kendte ansigt. Ja. Jo, der er virkelig nogen lighed. No. Ja, den er jo fuldkommen den slaviske. På tingene hår. Ja, tak. Det er ikke håret, der gør det. Nej, men ja. Tænk på, hvad den rolle kræver. Tænk på, hvad Lynet er for en skikkelse. Nå. En af de mærkeligste forbrydertyper, vi nogensinde har haft herhjemme. Hans fantastiske dobbelttilværelse. En ung mand af det bedste selskab, der færdes i de fineste kredse, og så pludselig afslører han sig som den mest jævleblændt snedige pengeskabstyv, der i 5 år har bragt politiet til fortvivlelse. Sikke nerver den mand må have haft. Sikke en forstillelseskund. Sig mig, tror de har nogle betingelser for at fremstille alt det? Ja, jeg har i hvert fald en. Og det er? At jeg er Lynet. Hvad er det? Ringeskabstyven Peter Blom, kaldet Lynet. Ja, det er jo noget sludder. Han sidder jo afsoner sine 5 års forbedringsmål. Ja, han har mindst 4 år tilbage. Ja, det synes jeg også var alt for længere til at få brydet ud i nat. Det lykkes for skuespilleren at få rollen, men der opstår naturligvis nogle uventede situationer i forbindelse med et jalousidrama. Husk for inden du skal give mig min dom. Jeg er ikke skabt til sorg og gråd og sukke. Nej, jeg tager selv, hvad jeg synes om. Men aldrig bort fra dig, jeg flygter mere, jeg lover. Skønt alt jeg våber, hvis jeg har lyst. Jeg bliver ved.
først får fred den dag, du hviler ved mit bryst. Dette er midt i den sidste scene, man er ved at optage til filmen Lynet. Den afbrydes på en dramatisk måde, som ikke synes at passe ind i instruktørens manuskript.